Det er det, jeg skal lige sige et par ord. Og det er fordi, om grunden til, hvorfor vi i virkeligheden er her i dag. Altså, der er vi selvfølgelig først og fremmest for at drikke uhemmet og pisse mange øl. Men når vi har gjort det, eller mens vi gør det, så skal vi også uddele præmierne til til tredjepladsen, andenpladsen og førstepladsen til Mikkelers Hop Bomb Challenge 2010. Hvad hedder det? Hop Bomb Challenge er i alt sin enkelt bare sådan en brygkonkurrence, hvor man brygger en øl, og så sender man den til Mikkeller, og så hvis man har brygget den tredje bedste øl, så vinder man en kasse øl, og hvis man har brygget den anden bedste øl, så vinder man to kasser, og hvis man har brygget den allerbedste, så vinder man fem kasser, og man får lov til at brygge selve øllen. Og det er det, Søren David har gjort. Han har vundet konkurrencen og brygget den her øl, som er på hane nummer 6, og som kører i lækker blå flaske her fra etiketten af Keith. Og det er simpelthen det, at hvis man går derhjemme og tænker, jeg har tænkt mig, jeg er også pisse god til at brygge øl, eller jeg kunne også godt drikke to kasser eller andet. Hop Bomb Challenge 2011, den kan man læse meget mere om på Mikkelers hjemmeside, og der er alle reglerne, og man skal bare sende øllen til os inden den 20. maj, så det er bare i gang med at brygge. Hvad hedder det? Tredje pladsen i Mikkelers Hop Bomb Challenge 2010, den gik til en øl, der hedder Hanehoved Heavy Metal, tror jeg. Der var brygget Nick, der står herover, og anden pladsen, den gik også til Nick, der havde brygget Hanehoved Heavy Metal The Heavy Edition. Smiler du til kameraet? De fem kasser og det store collaboration-bryg med Mikkeller og retten til at kalde sig den bedste af de gode, der var med i den her fantastiske brygkonkurrence. Det blev Søren David, der har brygget den her helt vildt skønne øl, som vi drikker nu. Og jeg synes, at vi skulle lade Søren lige sige et par ord om øllen, som vi smager nu. Så Søren, kom lige herop. Yes, øl i smager, det er faktisk en i den bitre ende af en pale ale. Fordi jeg tænkte dengang, at de udskrev den her konkurrence, at der var sikkert, at de ville blive tæppebumpet med nogen, der var rigtig bitre. Så jeg tænkte, at jeg ville lave en, hvor humlen var i front, men på smagen og så også aromaen. Så den har virkelig fået gas med amerikansk humle, både smagshumlen og også aromahumlen. Der har brugt, hvor meget har brugt, Jacob? 5 kilo tørre humle eller noget? 8 kilo. Og så er der brugt en gær, som skulle fremhæve det frugt i pælægen her også. Yes. Super! Tillykke, Søren!